kommer ned til noget af det gode der. Haha, det vidste jeg godt. Ja. Og det ser altså bare lækkert ud. Og en kedelig en mere. Så er jeg lige kører en lille tur. Ikke fordi korsen den skulle luftes i det her gode vejr, det er eddermemme lækkert vejr. Det solen den skinner bare, og der er lidt en lille smule skyer på himlen, men klokken er også kun 10 om formiddagen, så må håbe, at det holder ved hele dagen. Nå, jeg skal lige en tur til Hasle, for jeg skal hente noget fra min far, som han har købt. Han bor også over på Jylland. I Jylland. På Jylland. Nej. I Jylland. Ja. Og Haslev, du ligger på Sjælland. Ja. Haha, det vidste jeg godt. Ja. Det skal I se senere. Jeg glæder mig til at se, hvad det er. Jeg ved næsten, hvad det er. Sådan cirka. Jeg ved cirka, hvad det er. Sådan. Men jeg har ikke set nogen billeder af det. Det er anden, altså han har bernæssovs derinde rigtig mange gange. Først tog jeg simpelthen sådan, står der bare med grinesmiley over det hele. Så fik jeg lige snakket med Paul og fik hentet det der til min far. Og det ser altså bare lækkert ud. Og det er ikke det eneste. Der er selvfølgelig noget nyere legetøj, men der er bare mange lækre ting. Jeg er tilbage igen, og jeg tror lige, jeg skal rydde lidt op på bordet, hvis I skal kigge på noget af det, der lige har været hent. Så bliver der plads. Ja, henter lige nogen. Det er bare noget af det. Jeg tror, vi starter med den her. Lidt den kedelige afdeling. Det er sådan noget nymodernhed. Så. Det er der ikke meget ved. Sådan er det. Nogle børn de er fuldstændig ligeglade, men det var ikke det her, det drejer sig. Så er der... Så er der lige noget godt her. Næsten. Det samme. Nu kommer vi ned til noget af det gode der. Sådan en gammel Britons marksprøjt. Britons England. Der er faktisk en mere, der er bare lidt handicap. Tror jeg. Synes ikke, jeg kan se den anden. Så er der mange andre fede ting. Så er der sådan et Ferguson-føvs. Ferguson-føvs mere. Og Fiat-føvs. Og det vælter op. Fiat-føvs. Der er bare mange. Så er der en... hvad kalder man den? En møggreb. Og en sumaskine. Og så er der en... Sådan en møggræv mere, et eller andet. Der er tænderne bare knækket. Okay. Så er der lige et 2654 rødt Volvo-førhus. Ja. Det er lidt medtaget. Men ja. Okay. Så
Og der er mindre førhus her. Det er også lidt medtaget. Det ligner noget Ferguson. Så kommer vi til en af de der fede ting. Et gul 2654 førhus. Ja. Og frontskovl til møggræve og... Der er mange ting. Jeg tror lige, at jeg tager og sætter noget af det op, så I skal se. Øjeblik. Så fik jeg tømt papkassen og lignet det op. Nu skal I bare sende en hel pose med halmballer til halmballenpresseren. Virker den overhovedet? Det ved jeg, om den virker. Det kan godt være, den ikke gør. Det tror jeg faktisk ikke, den gør. Jeg kan ikke helt huske det. Der er noget med, der skal køre noget mere mekanisk indeni. Men der står en... Der var en... Kan jeg få det til at fokusere? Med de dæk, der forlyser sig. Det er en 595'er Ferguson. Og har en idé om, det er det førerhus, det der hører til. Og så ligger der en ordentlig stak hjul her. Så. Der er nok nogle hjul her, der padler. Og så er der frontlift på. Ja, frøvl. Der er frontdæsser på. Og så er der Fiat og Fiat. Og Volvo, Volvo, Fiat. Ferguson og Ferguson, Ferguson. Og så en tallerkenhav, der er gået lidt i stykker. Den kan ikke reddes, tror jeg. Det er kun aklen, der kan reddes. Og så er der diverse redskaber. Det er nok ikke så spændende, det her. Det er nok mere spændende, hvad der er inde i den her. Så er jeg lige ladet det mest interessante stå tilbage. Og nu vi tager laden, og så synes jeg, vi skal kigge der. Den er meget fin og godt solidt bygget med fint messinghængsel op i taget. Og en kedelin der. Og en kedelin mere. Og så er der alt det der lækre der. Kunne ikke lige line det op, og så kunne I se. Så fik jeg lige line det op. Det er så den traktor, der var med i den første kasse. Med frontlæsser. Så er der en lille gødningsspreder. Og så er der en vandingsmaskine, sådan en, som vi selv havde engang. Min kammerat, han var heldig at have frontlæsser. Jeg kan bare ikke huske, hvad traktor han havde, men han havde frontlæsser. Så er der... En trumme. To ekstra trummer, så den kan blive rigtig bred. Så er der en rigtig, rigtig fin snedskraver fra før. Ikke? Så er der en masse Ferguson-vogn. Og så en møgsbredder. Der er noget med, der havde min kammerat. Han havde vist nok to. Og jeg havde en. Og den helt almindelige velkendte fejl, det var, at den aksel, der skulle sidde hernede med tandhjul på hernede til og trække båndet, sådan som man faktisk kunne bruge den ud i sandkassen, og så kunne putte sand i, og så kunne bånden køre. Det gik altid i stykker. Så er der en rigtig, rigtig fin sprøjte her, som jeg er ret sikker på er helt komplet. Lige bortset fra, at der er sådan en lille teknisk fejl. Den har nok været skilt ad, fordi de her låstapper her, de skal hernede i at sidde, så de midterste arme her, eller de midterste, men de arme her i begge sider, de skal faktisk vendes en halv omgang. Men ellers er jeg sikker på, at den er helt. Og så er der en rundballpresser, som jeg også selv havde, og en helt typisk fejl, så mangler den der baby. Og også nogle gange, så forsvandt lågen her.
Det er snart, min kammerat, han havde også rundballpresser. Og så havde jeg også en gyldevogn. Jeg havde den her, og så havde jeg den store model, den hvide toakslede. Jeg kan ikke huske, hvad der stod på. Den her, der manglede slangen altid, men min far, han har en, hvor slangen den er der. Mener han er mere end... nu har han 3 måske. Måske 4 har han nu med den der. Så. Og så en plov, jeg var meget misundelig på, min kammerat havde. Det er meget typisk. Jo, mine fætre, de havde vist nok også den her. Mine fætre, de havde også slicer, de havde også Britain's Tractor. Det var meget typisk, at de herude, de tapper herude i næsen, de knækker. Så mangler landhjulet ude i baghjulet desværre. Og så det fede ved den her, der kan man lægge furebredden ud. Det kan jeg ikke gøre lige nu med en hånd, tror jeg. Det kan jeg ikke gøre lige nu. Men så justerede man på det der håndtag der. Og så... så kunne man dreje den i det hele. Og det var det, der var det fede ved Britain's Tractor. Det kunne bruges til noget. Det var lavet sådan, så det kunne noget. Det var hovedtingen i det. Det kunne noget. Det var ikke bare ligesom sovemaskinen her, for eksempel. Okay. Så tænkte man, det er en fin sovemaskine. Der er ikke rigtig noget, der kan... Der er ikke noget, der kører på hjulene. Nej. Men så når man nærstuderer den, så hernede i de der små huller, så kunne man faktisk komme noget i. Og så kunne man på de to håndtag, der sidder her, de der to der, der kunne man justere, og så flytte den her. Om der skulle komme noget ud eller ej. Den her, den virker. Så kan man åbne og lukke for hullerne. Det var nogle af de der fede ting. Business. Og den her tipvogn for eksempel. Jamen den kunne tippe jo. Det er... Når nu drengene skulle lege med det, så skulle det også virke. Ja. Og det var det samme med den her gødningsbrædder. Den er lavet så simpel. Men det er faktisk... Hvis nu den vil køre... Ja, det er nok på sin vis holdt op med at virke den her uden. Nej, det virker, når den kører det henad. Ja, den skal køre fremad. Så kørte den der baby, så kørte sprederen baby. Og så til en rigtig fin ting, som jeg fik en af. Og jeg fik den i den røde model. Og den her, den har min far også nogle stykker af. Og det var også meget typisk. Og så de her ophængende her, de knækkede. Eller også så knækkede de her i ophængende til ledene. Jeg fik knækket mine af her. Og så pilede jeg stille og roligt den anden af med en lille fatningsskruetrækker. Eller også brugte jeg fingrene. Et eller andet. Så fik jeg pillet ledet af, sådan så jeg havde. Så ikke man kører rundt med et led, det er så godt til lidt bøvlet nu. Men jeg fik den i den røde udgave med sorte tænder, kan jeg huske. Men den er helt fin stand. Rigtig, rigtig fin. Og der var sovemaskinen, der så I før. Men nu skal vi over til... Der er det en 880 DT. Ja. Det var der førerhuset hørte til. Så er der bare lige den lille tekniske udfordring, at jeg har lige taget en lille 5 mm bold lige for at sætte, der lige kan stå på bordet, så lige gå op igennem foraxlen, fordi foraxlen den sidder slet ikke fast. Så den kan vi lige køre ud af. Ja, så der faldt bolden ud. Så vil den lige stå derovre. Så holder du lige 3 Ferguson'er. 5,95'er. Alle 3 mener jeg. Og så står der en Deutsch Vejbusplads model der. Det står
Det er faktisk nogle fine traktorer, selvom at der mangler lidt hister her. Og den der, den har sæde på, den har et lyst sæde, kan jeg se. Og så har den de små hjul, de andre lige har de brede forhjul. Så har den der mørk sæde. Det virker lidt som om det her det er en ny udgave. Hvis man kigger ind i hjulene, så er det, der er ikke så mange detaljer. Det vil sige, der er mange detaljer inde i hjulet. Men nu skal jeg vise jer noget, jeg opdagede lige før. Hvor jeg tror faktisk, man kan se en detalje på, at den her den er ældre. Fordi, hvor jeg mærke til her, der er huller igennem hjulene. Og så er der de små forhjul på. Der er et eller andet, der siger mig, at den her den er ældst. Det her det er måske den ældste af dem. Jeg kan ikke se nogen. Jeg kan se, der står Britain's Made in England nedenunder, men der er ikke noget nummer sådan på dem. Men der er et eller andet, der siger mig, at fordi de har de brede hjul, og der er mange redskaber, som får de brede hjul. For eksempel vandingsmaskinen. Den har samme forhjul. Og noget siger mig, at og ballepresseren har også de samme hjul. Og gyldvognen, den har også de samme hjul. Så noget siger mig, at det er en ny model. Det er en nyere udgave. Den hedder nok de det samme. De hedder det samme. 595. Den der, nej, den kan jeg ikke se nummer på. Den der. Det kan godt være den anden måde. Men den er den 595. Og det er det her også. Så noget siger mig, at det er en tidlig udgave. Men så er der lige sådan en her. Havde min far ikke, da jeg var dreng. Han havde 3 eller 4 traktorer. Han havde en Han havde en Deutz, og så havde han sådan en Fiat med firehjulstræk og kun, og det var uden tvillinghjul, da jeg var barn. Og så havde han en TV35, som, og jeg måtte ikke lege med dem, de stod til pynt, og det var nogen, han havde købt mange, mange år siden. Og dem måtte man ikke lege med. Den Deutz, han havde, den var ikke magen til den her. Det var en, som jeg synes er nok den fedeste af dem alle sammen. Der er mange fede ting. De har lavet mange rigtig, rigtig lækre og flotte og seje detaljer. Men den synes jeg ligesom er alt det, jeg har set. Og nu er jeg slet ikke fra den årgang. Fordi jeg kom 10-15 år. Efter det her, det ligesom var starten, det var jo fra slut 70'erne, det her, start 80'erne. Jo, jeg er fra 82, men altså, jeg var slet ikke til det legetøj, dengang jeg var barn. Jeg kunne slet ikke tåle, det gik alt for langsomt. Så, men jeg har nogle flere hernede, og dem skal vi kigge på næste gang. Dem synes jeg lige, vi gemmer til næste gang. Det skal også være lidt til næste gang. Ikke? Så nu har I set det, som ikke er så pænt, og ikke er det vigtigste. Og der er noget, der er lidt vigtigt. Jeg er sikker på, at majtaskeren, det var noget af det vigtigste. Det var en af årsagen til, at han købte det. Så var der selvfølgelig en masse ting af det her, han kan bruge til de traktorer der, når han samler og sidder og reparerer dem og bygger dem om og ting og så. Men gemmer vi lige de andre senere. Nu har jeg ikke sagt, hvor mange der er, men jeg tror slet ikke, der var det, der var. Så har jeg sagt for meget nu? Det er nok. Ses næste gang.